fornemmelser, Frans. Hold nu kæft. Arne ved godt, hvad han laver. Hvad sker der her? Det var mørkt derinde, for jeg kunne ikke se en skid for fanden. Og så gled jeg i noget bræk. Vi har fået en chance mere, og den fucker vi bare ikke op. Alfred er pissehammerende sur. Hvis vi ikke får fat i de varer i en fart, så er vi så meget på skideren. IDS vil transportere varerne til en ny bygning i Viborg. Lastbilen kommer kørende. Vi kører op langs lastbilen. Ind i lastbilen. Og den vælter. Men du kan sgu da ikke vælte en lastbil med den blå varevogn. Det er bare en kortslutning. Har du egentlig tænkt på, hvor meget vi har at takke dronningen?